Kan I fornemme, folkens, alt det her rundt om her? Det er Saul. Lækker, lækker Saul. Sidder vi ved computeren, Nora? Sidder vi ved computeren? Jeg færger hun i gang med at flytte på musen i hvert fald. Har du fået øje på fødderne? Mm. Jamen dog da. Jeg gjorde sådan her, og så er det som om, at når jeg sidder, hun, jeg sådan slipper, og så sætter fødderne op, så kan hun selv, men nu er du, fordi det er mere spændende. Hallo alle sammen, og velcome til en helt ny video for vores lille Campton-familie. Nu er det jo sådan set efter barnedåben, og nu her, der skal vi simpelthen få set nogle af de ting, vi har fået i barnedåb. Der er i hvert fald kommet et ønske omkring, at der er nogen, der godt vil se, hvad vi har fået, så jeg tænker, så lad gå, så I lige får en et lille indblik i, hvad vi har fået i hvert fald. Kan du fortælle alle dine fans, at du er ved at være så stor, at du vokser ud af mange af dine natdragter? Kan du sige det? Nej, okay, så siger far det. Eller så har far sagt det. Hvad? Og hvordan var det barndommen, den gik? Det gik godt, på trods af, at jeg måtte blive vagt. Camilla, hun var så uheldig, at i fredags... Torsdags. Ja, nej, hvad der, det kom? Nej, i torsdags fik jeg bare omgået. Ja, okay, vi tager den lige sådan helt, hvorfor også med. I torsdags, hvilket egentlig, jeg tror, den sidste vlog, jeg så, der blev der blev klippet og alt sådan noget. Vi fik et nyt look, begge to. Camilla fik simpelthen farvet øjenvipper og bryn. Fordi vi tænkte, hey, det skulle prøves, og når Camilla hun er rødhåret, så er det lidt svært at se de ting. Så det skulle simpelthen farves. Men det lader sig til, at hun ikke kan tåle det. Så Camilla endte med at få øjenbetændelse hele weekenden og til barnedåben, så hendes øjne var røde og hævede. Hun kunne faktisk nærmest ikke engang have briller på, så slemt var det. Stadigvæk lidt slemme, ja. Ikke sådan som de har været. Jeg har været helt blød og rød i øjnene. Blodrød. Jeps. Så det er sindssygt ærgerligt, at det var lige barndåben. Men alt i alt, de gik skide godt. Nora, ja okay, hun græd. Du græd, gjorde du. Ja, det gør baby. Og når hun er 4 måneder gammel, og man bliver døbt, så er det bare lidt mere overvældende. Ja da. Det hun sådan ikke fik fortalt, det var, at jeg måtte på lægevagten i går. Ja. Fordi jeg havde fået noget penicillin, som ikke virkede efter hensigten. Og det viste så, at jeg havde fået en meget, meget alvorlig allergisk reaktion, som jeg kunne have blivet blind af. Men nu har jeg fået noget til mine øjne, som virker. Det går fremad. Jeps. Der er et eller andet sgu. Hun græd selv. Ja. Men det var det ikke. Hun græd. Og festen bagefter, det var så hyggeligt. Det var så god en barndåb, og jeg synes, det gik lige efter hovedet, udover Camilla skulle på lægevagten under barndåb, altså til festen til barndåben. Men ja, det gik godt, og lad os kigge på nogle gaver. Slangen! Ja! Så her, det er en lang slange, og den har min mor faktisk syet. Believe it or not. Og hvad er det næste? Det er et servicesæt til, at nogen begynder på grød. Så kop, skål og tallerken til Nora. Kan du sige sådan cirka for lyd? Vender det rigtigt? Yep, det vender rigtigt. Det har min mor faktisk også lavet. Det er et tæppe, et patchwork tæppe, hvor der står tidspunkt og fødsel, og der står en masse små ting på faktisk. Men det er så fint. Min mor, hun er sådan en kreativ en. Og vi er taknemmelige over, for hun gider at lave en masse ting, men nogle gange så kan man også få for meget af det gode, så... Nu tror jeg, vi er ved at have nok ting, min mor hun har lavet lige for en stund. Ja. Så har vi fået futter. Futter. Noras hundeonkel. Tror jeg. Er det fra Cooper? Ja. Okay. Og hvis I ikke ved, om Cooper er, så er det min far og stedmors hund. Nogle af jer har set dem, jeg har set med i lang tid, så kan I garanteret huske Cooper. Ellers så gå ind på Instagram, der er der et billede. Langt tilbage, men der kan i hvert fald se et billede af Cooper. Oj, er det bare godt? Er det bare godt at få en masse gaver? Uha! Det står sikkert... Det står i kortene. Ja, vi finder ud af det, men i hvert fald... Betræk. Dejligt. Det er det til vores stol derude. Der har vi fået en tandbørst. Woohoo! Men det er en pakke, en del af en pakke. Måske ligesom ikke. Vi fik, det er faktisk min mormor og morfar, der fik vi
tandbørste, tandpasta og sådan ting. Og så fik vi lige nogle penge også. En masse små pixiebøger. Og det er sjovt, jeg ved ikke om I kender den. Okay, det her, jeg vil gerne. Hvem af jer kender pixiebøger? Jeg kan vel huske dengang, jeg var lille. Ja, fortæller du noget til. Se. Glæder du til, at vi skal læse det, Nora? Men jeg kan i hvert fald huske dengang, jeg var lille, at det var sådan her, jeg læste ved mor og mor og far. Og jeg synes, det var kanon. Det var det fedeste. Så er der andre af jer, der kender pixiebøger, så må jeg gerne lige skrive det nedunder. En Mickey Mouse, nej, Mini Mouse jakke. Special importeret fra Disneyland. En uletaske. En lidt speciel uletaske. Mhm. Hvorfor, Jonsen? Hvorfor? Nu skal I høre. Jeg, eller vi har en veninde. Hun har lige været i Guatemala. Og hun synes lige, at vi skulle have en lidt speciel gave. Så vi har simpelthen fået en taske dernede fra. Med en masse specielt stof. Så den her taske, det er ikke bare lige en, man kan købe. Den er specielt importeret, så det er super, super fedt. Og den er lidt crazy. Så har vi fået... Ja, kom så, kom så, kom der. Det her, det har jeg glædet mig til. Er det favorit, næsten? Ja. Inden for Nora. Sige så meget, det er sådan noget service. Det er kop. Sko, der til lærken, var ikke sådan igen? Jo, det passer sgu. Det passer sgu. Det gemmer vi, for det skal vi gemme. Selvfølgelig skal vi det. Så har vi en lille hestehest. Så den her, så vi har. Og så sidder dem her. Så de her, de kan åbne. Kan se, dem her, de kan åbnes og lukkes. Bum. Og så skal de sættes hernede i. Og nu kan I sikkert sidde og tænke, Jonathan, hvad i alverden er det der? Jo, nu skal I høre. Det er simpelthen til Noras allerførste tand. Og til Noras allerførste hårtot, der bliver klippet af. Det vil sige hendes første, jeg skulle til at sige frisørtid nærmest. But I do not get it. Det her. Ja, yeah, det er rigtig skat. Vil du selv sige, hvad det er, Nora? Hvad er det? Kan du sige det, hvad det er? Fuck er det. Dette er et dåbsrør, ja, hvor der står navn og en masse andre ting på. Der står dåbsattest Nora, og så står der datoen for dåben, og så står der hvilken kirke. Og den er til, at Noras dåbsattest kommer til at ligge deri, så det vil sige, at man altid ved, hvor den er. Den ikke ligger i en eller anden underlig mappe eller et eller andet, så ligger det simpelthen i sådan en fin, et fint rør. Så bliver den ikke, ja. Så den ikke forsvinder, fordi lige pludselig kan det være, den skal bruges, jo. Altså det er sådan en pynteting. Sådan en lidt mega mærkelig pynteting, men det er lidt cool. Tabte den, Nora. Nå, jeg fortsætter lige, hvor vi slap i går. Kameraet døde simpelthen for strøm, og ja, så glædte vi det op, og så glemte vi det egentlig. Men det, jeg ville have sagt i går, det var, at vloggen ville fortsætte fra i går til i dag. Fordi vi begyndte at filme sådan om aftenen, så det er i dag, det hele det er sådan rigtig går vildt for sig. Vi skal ud og hente nogle ting til Nora i dag. Wow. Vi har nogle penge, der trænger til at blive brugt. Det vil sige, at nogle af de penge, vi fik i barndåb, det vil jeg rigtig gerne komme ud og få fat i. Vi skal have... Jamen, det får jeg se, tror jeg. Det tror jeg, jeg vil sige, før jeg ser det. Men det bliver mega fedt. Mega fedt. Nu skal mor til afsted. Skal mor til afsted, Nora? Vi har lavet lidt om på tingene. Det var meningen, vi alle sammen skulle være afsted, men det er bare, hun nemmere lige Camilla tage afsted. Og så kan Nora få lidt ro, for hun er stadig lidt... lidt kulere oven i hovedet efter barndåben, så vi tænker, det er bedre, hun lige får en slapper herhjemme, at vi, ja, så leger vi lidt og lige tager den med ro, og så kan Camilla hente de ting, vi skal have. Og så får jeg se dem også. En af grundene til, at Camilla også kunne gøre det, det er fordi, jeg ved ikke, jeg går rundt i søndags eller sådan, så har jeg... Jeg tror, jeg er gået forkert eller er stået forkert mange gange, så min hæl, den er fuldstændig smadret, og jeg kan ikke rigtig gå så langt. Eller gå så langt. Gå så meget. Så det er derfor, Camilla, hun lige ordner tingene i dag. Det er jo buddhist. Jep. Vi ses, skat. Det gjorde den. Skriv, hvis der er noget. Ah!
Camilla er tilbage. Jeg snakker lige til kameraet. Camilla er kommet tilbage. Hun har fået fat i det bord, hun snakkede om. Shit, man, det er tungt. Jeg kan ikke løfte med en hånd. Puslepuden, som vi egentlig skulle have fat i, den var der ikke. Den kommer, vi bliver ringet efter, når... Ja, så vi skal nok få det på et eller andet tidspunkt, de havde i hvert fald ikke på lager. Og this one, helt ny babylam, Indigo. Der virker. Og en, der virker, ja. Vi havde egentlig til at starte med, købt den ud i IKEA, og den har også virket fint nok, sådan... Jeg ved, hvad skal jeg sige? Den havde nogenlunde virket, men ja, Camilla især ville rigtig gerne have, at vi fik en ordentlig babyalarm. Også en, der kunne måle temperatur nede i barnevognen og sådan noget. Især sådan til sommer. Ja. Når det bliver lidt varmt. Så ligger du og smiler. Ligger du og smiler. Hej. Hej. Så det er simpelthen blevet ordnet i dag. Det har Camilla sørget for. Og nu? Så skal vi have dåbskage. Ja, vi skal have en lille smule dåbskage. Vi har faktisk en masse til kage tilbage. Det kan I lige se noget af den. Kan I forestille jer, det her det har været ved kagen rundt, og så har der været noget ovenpå. Vi kan næsten sætte et billede i natten på videoen. Ja. Eller hvad, har du et billede af det? Ellers, hvis du har et billede af det, kan vi ikke prøve at smide det op på Instagram ved mig? Eller er det den samme kage, som du har? Det er den samme kage, som jeg har. Så vi kan bare tjekke min Instagram. Okay. Må det godt det? Ja, skriv det nede i kommentarfeltet. Ja, det gør jeg. I får lige Camillas Instagram, så kan I gå ind og kigge der i hvert fald. Fordi der kommer lidt flere billeder op en gang imellem, hvad jeg lige får gjort i hvert fald. Og du må ikke få det, du ikke gammel nok til. Kan I fornemme, folkens, alt det her rundt om her, det er savl. Lækker, lækker savl. Og så går det vildt for sig. Sådan på dig selv. Jeg kommer jo aldrig til skade med vilje, vel? Nej, men man ved bare lidt med dig og knive. Hold kæft, jeg er smart! Ups! En tung bordplade, du har fået. Ja. Der er to. Nå, jeg sgu da. Det er nu her. Hvad er det, hun er ved at samle? Hvad er det, hun er ved at samle? En drøm, hun har haft meget, meget længe. Kan I se det selv, Kat? Vi kan se jer selv. Vi kan se jer selv. Hvad så? Bitte frøken. Holder vi af med mor? Om hun samler det rigtigt? Er vi klar til at se bordet, Nora? Holy moly, katten, with the cannoli. Ta-da! Ej, hvor er det flot! Det her bord, det skal over stå derovre bagved i stedet for den der savanne. Og så skal vi selvfølgelig have billedet op der og hænge nogle billeder op her, og... Så kommer der en ny lampe der. En lampe der på, og så skal vi se, om vi ikke har noget lille blomsterværk der på også, og... Jamen, det er jo... crazy. Gad du ikke spille musik mere? Til Nora. Ligger vi op på sofaen? Hvad, Nora? Ligger vi op på sofaen? Ligger vi og leger? Ligger vi og leger? Hvad? Har du fat i mors læbe, hvad? Fik du fat i mors læb? Giv mig det kamera, mor. Nej, far. Jeg gør det tungt. Nå, men jeg tror ikke, jeg fik filmet før i hvert fald. Men bordet kom op. Det er lidt mere pænt at kigge på. Det fylder ikke så meget i forhold til den derovre. Jeg synes stadig, savannen er rigtig fed, men... Som sagt, vi er ved at lave om, og vi er ved at få flyttet rundt i nogle ting, som vi ikke helt er så vilde med mere. Så det der bord, det er the real deal. Nå, jeg gud dævlen det, jeg tror ikke engang, jeg har set det. Det der, det var et gamle sofa-bord. Og vi...
Du-du! Her. Meget mere simpelt. Meget tungere. Så det vil sige, når Nora engang kommer til at skal kravle og kunne holde fast i ting og sådan næsten skal gå, så kan hun ikke vælge det, der bor i forhold til, hvad hun kunne ved de andre. Så det er faktisk den vigtigste rolle. Sidder vi ved computeren, Nora? Sidder vi ved computeren? Ja, før har hun i gang med at flytte på musen i hvert fald. Ja, fordi du skal Facebook eller sådan noget. Eller skal du lige have tjekket på YouTube? Du har allerede din egen Facebook-gruppe, ikke? Din helt egen Facebook-gruppe. Ej, mor, jeg skal nok selv klare det. Don't worry. Bare the thing. Ah! Niver hun? Ja. Yeah. Din læben. Du begyndte at nive. Til barnedåben, der havde vi nogle fine balloner. Der var ved væggen. Sådan nogle her. Hvor der stod Nora. Tada! Woo! Vi havde egentlig troet. Der er ikke sådan en ventil eller sådan noget. Nej, der er kun det her. Og jeg ved ikke, hvad man ellers sådan lige skal... Nej, skidt med det. De har kostet 11 kroner på ballonen. Ja, okay. Så de skal lade livet. Men vi havde egentlig troet, at de kunne sådan... Man kunne tage luften ud af dem og få genbrugt dem og sådan noget. Men jeg ved ikke, hvordan... Ja, det er godt. Far synes, det er lidt tidligt, du skal lægge sådan og stridte med. Kan se det, folkens? Whoops! Du strider med den nums, du gør. Du strider med den mos. Synes du ikke lidt tidligt at gøre det? Nora? Kan du sige til dine fans, du har taget en god lang lur nu her? På næsten 2,5 timer? Med din far! Jeps, og far han tog altså lige en lille lur med, fordi far han var også lidt kvistet. Det har været hårdt at sådan lige skulle holde barnedåb og have en masse ting at holde styr på, så jo, jeg trænger også en lille lur. Og Nora, du bliver faldet ud over de ben der, du. Og numse! Det kan være, far, han kan give dig noget, mens mor går i bad. Det er vist fint, de er lige... Bare lige... kameraet her. Hvorfor? Stuff and things. Det kan man ikke. Eller ja, det kan man ikke, ikke fra den vinkel i hvert fald. Jamen, det er fordi Camilla hun lige ved at klæde om. Jeg er klar til, at vi skal ind og sove nu her. Men vi har ikke mere at byde på i dag. Det har været væk. Jeg havde regnet med, at vi begge to skulle have været ude i... Ja, ind i byen og alt sådan noget og hente tingene. Men det gik bare ikke nord. Hun var bare lidt smadret i dag efter, stadig efter barnedåben. Så det blev bare os to hjemme og så... Fik Camilla hende det, hun skulle hente, selvom vi ikke kunne få puslet på den. Så dagen er gået lidt anderledes end forventet. Men vi overlevede. Og inden vi går seng, så har jeg et spørgsmål. Hvad kalder I det? Kalder I det subscribers eller abonnenter? Det har jeg ikke gået og tænkt på, men jeg aner ikke, hvad man skal sige. Ikke skrive det i kommentarfeltet, hvad I plejer at sige, eller hvad I tænker. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad siger man om det her? Abonnenter eller subscribers? Skriv det ned under. Men i hvert fald, tak fordi I ser med, og kan I huske, jeg snakkede om, Camilla havde øjenbetændelse? Det var ikke øjenbetændelse. Det var en virkelig, virkelig slem allergisk reaktion. Nå, tak for det, og vi ses lige pludselig.